Hvis nu du selv var en superhelt, hvilken superhelt ville du være? Hvis jeg var en superhelt. Jeg er en superhelt. Jeg er min helt egen superhelt. Altså, kan jeg være Tinkerbell? Jeg synes, hun er lidt sej. Pippi Langstrømpe. Batman. En Catwoman? Nej, jeg tror, jeg vil være Batman. Ikke nødvendigvis flætninger, men en sej tøs. Selvom jeg nok ville være lidt af en tøs som Catwoman. Altså, min yndlingssuperhelt er Batman. Spider-Man. Du ved, om Spider-Man er? Jeg kravler ikke så meget rundt på væggene. Jeg tror bare, at jeg vil være en, der havde en fest. Jeg ved ikke, om jeg vil være en superhelt, der findes. Jeg tror, jeg vil opfinde min helt egen superhelt. Catwoman. Helt sikkert. Til superhelte, så tror jeg vil være Hulken. Ja, selvfølgelig. Jeg tror Hulk. Hulk for mit vedkommende. Stor, grøn og grim. Ja, der er noget vrede i den der vreden, der kan komme ud. Stor grøn og fuldstændig, at man aldrig nogensinde ved, hvornår det bryder frem. Så vil jeg være Batwoman, without a doubt. Hun er fantastisk, altså. Superman. Ikke Catwoman. Nej, Superman. Jeg vil være Catwoman. De er sådan lidt frække. Jeg kunne godt tænke mig at være Batman. Han er for sej. Selvom vi ender til Spider-Man, så må jeg sige Batman. Jeg er ked af det, Spider-Man. Så du går rent faktisk med blå og røde underbukser? Jeg er næsten rød og blå i dag, men jeg havde den ikke i rød. Jeg havde kun sorte brikker. Ja. Det er fucking det er Spider-Man, det her. Du kan se mig. Jeg har også røde sko her og sådan noget. Ja, men jeg er klar. Jeg er Spider-Man klar. Er det